Nu skal I møde en musiker med et talent ud over det sædvanlige. Bjarke Mogensen spiller den særlige harmonikatype, der hedder akkordeon. Og i en alder af 26 har han allerede givet koncerter over hele verden. Men først i går blev han officielt færdig på Musikkonservatoriet, og det blev fejret med hele 2 CD-udgivelser. Det er dagen derpå for Bjarke Mogensen. Det var en kæmpe oplevelse. I går aftes sad han her og gav sin afgangskoncert fra konservatoriet. I dag er han tilbage i øvelokalet. Det er mit kæreste, der er jo. Det er det jo. Med det instrument, der koster ham både tid og penge. Jeg slap med noget, der ligner en 250.000. Men det har også bragt ham længere end de fleste. Som nyuddannet udgiver han nu 2 CD'er. Vi har en CD med nye værker. Det er der faktisk aldrig nogen, der har gjort før. Altså, det var, jeg synes ikke målet at være den første på den måde. Jeg gør sådan set bare det, som jeg brænder for, og som jeg hele tiden har gjort. For selvom mange af os måske forbinder harmonikaen med folkemusik og ham her, jeg elsker denne markedsplads. Så er den meget mere end det. Altså, du kan bruge en harmonika til hvad som helst, om du skal spille klassisk musik, eller om du skal spille rock and roll, eller om du skal spille jazz. Bjarke Mogensen har allerede spillet de fleste steder. Der blandt andet i New York, Carnegie Hall, og så var der Kreml i Rusland, Moskva, hvor jeg spillede for blandt andet præsidentfruen. Vundet de fleste priser, se bare her. Men alligevel er og bliver det vigtigste for ham. At kunne få lov til at blive ved med at gøre det, jeg gør, og der stadig er interesse for mig. Blive ved med at udforske nye muligheder og musikalske konstellationer. Bjarke Mogensens nye CD'er er indspillet i samarbejde med DR's underholdningsorkester.